Velkommen tilbage til Friis podcast, podcasten, hvor vi dykker ned i fysiologi, biomekanik og mekanismer, som enten kan forbedre vores træning, eller i hvert fald vores forståelse omkring træning. Sidste episode og første episode af podcasten snakkede vi omkring koordinering og frivillig aktivering, og hvor det var vi inde omkring det med, at koordination og adaptationen skal gerne opnås i høj grad, før vi kan maksimere adaptationerne af frivillig aktivering. Fordi vi kan kun få høj frivillig aktivering, hvis vi stimulerer, eller vi kan kun få højere frivillig aktivering, hvis vi har høj frivillig aktivering, fordi det stimulerer til mere frivillig aktivering. Der er jo meget frivillig aktivering der. Men i dag skal vi nå til det næste punkt, der bygger styrke. Fordi der er 6 forskellige mekanismer, som medfører styrkefremgang. Og i dag skal vi igen snakke om en af de neurale tilpasninger, og det er antagonist-koaktivering. At der sker et fald i det. Antagonist vil sige den modsatrettede muskel, så lad os sige, at vi for eksempel laver en bicep curl til bicep, så antagonisten af den her bevægelse er tricepsen, der ligger på bagsiden af armen, som strækker vores albue, men vi laver en bøjning af albuen samtidig med. Jeg håber, det giver mening. Jeg har lige skrevet nogle ting op på den her tavle, fordi så kan jeg nogenlunde huske rækkefølgen af, hvad der er, jeg skal igennem. Men i forhold til antagonist-koaktivering og dens betydning for styrkefremgang, så giver det god mening. Lad os forestille os, at vi skal curl en 10 kilo dumbbell til vores biceps. Og vores biceps sagtens skal trække det 10 kilo, men det er det, den kan løfte. Lad os sige, at den kun kan løfte 10 kilo i den her bicep curl bevægelse. Lad os så sige, at vores tricep også er aktiveret om på bagsiden. Hvis en muskel er aktiveret, så skal I tænke på, at så kan den kun gøre én ting, og det er at kontrahere. Det vil sige, at hvis den er aktiveret, så er det ikke fordi, den kan sidde og være aktiveret uden at kontrahere. Det er altså faktisk tilfælde af det, hvis det er, at man har det, man kalder ECCF. Det er noget med fatigue, det kan vi komme omkring på et andet afsnit. Men når en muskel er aktiveret, så i de fleste tilfælde, så laver den sammentrækning. Når en triceps sammentrækker, så kan vi ikke undgå, at den forsøger at strække vores albue. Så hvis vi kun kan curl 10 kilo akkurat, og vores bicep, eller vi har 10 kilo håndvægt i hånden, men vores tricep på bagsiden samtidig er aktiveret, så den måske medfører et kilo modstand til vores biceps, så kan vi ikke længere tage den her 10 kilo håndvægt. Nu kan vi kun tage 9 kilo håndvægt, fordi vores biceps kan trække 10 kilo. Så det vil sige, at lad os sige, at vi på et tidspunkt over tid har sænket den her antagonist-koaktivering. Det vil sige, at vi sænker aktiveringen af vores triceps på bagsiden, så den går fra at trække 1 kilo, imens vi træner biceps, til den kun trækker et halvt kilo. Nu kan vi så, lad os sige, at biceps ikke har forbedret sin styrke, det vil den have gjort, men så vil vores biceps nu kunne løfte 9,5 kilo håndvægt i hånden, hvis den stadig kun kan trække 10 kilo, fordi at tricepsen udgør mindre af belastningen. Den udgør kun et halvt kilo nu. Så derfor så ved vi, at okay, hvis det er, at vi sænker antagonist-koaktivering, altså modsatrettet muskelaktivitet, så vil vi også øge styrken eller øge mængden af belastning, som vi kan flytte fra A til B ved givne øvelser. Det her mængden af antagonist-koaktivering vil variere fra øvelse til øvelse, fra person til person. Og et godt eksempel er ved meget komplekse øvelser. Sidst snakkede vi om et-bens squat på en bosobold, hvor der er en dommepres over hovedet samtidig med, hvor der er sindssygt høje stabilitetskrav. Så ved øvelser med høje stabilitetskrav, der vil vi have højere antagonistaktivering. Og det er ren og skær grundet at holde ledet sundt og i takt, og kunne kontrollere bevægelsen bedst muligt. Man kalder det også centrifugation. Det lærte vi omkring ved Tom Purvis over i USA, og lærte også i hans kurser, men dermed centrifugering eller centrifugation, eller orkestrering, hvor vi centrifugerer vores led sammen. Så vi har altid et ledhoved og en ledskål. Så at sige, at vi laver en øvelse som brystpres, så har vi et ledhoved af overarmen og en ledskål, som er vores skulderblad, som vores overarm går ind i. Hvis vi kun har aktiveret vores presmuskulatur, så kan det godt skabe en forskydning inde i ledskålen, at overarmen bliver trukket frem og ud af ledskålen. Det ønsker vi jo ikke. Så vores antagonistmuskel i det eksempel, det er blandt andet en del af vores rotatorkof, det er vores rygmuskulatur, hjælper på også at holde ledet, altså orkestrere ledet og sørge for, at hovedet bliver direkte ind i ledskålen, så det kører smurt og smertefrit.
Men til at starte med, når man starter på nye bevægelser, der kræver meget koordination, så vil vi have en overdreven mængde fyring til vores antagonistmuskulatur. Altså muskulaturen på den bagsiden eller modsatrettede bevægelse er det, vi egentlig ønsker at lave. Så det vil falde over tid, og det vil medføre mere styrkefremgang. Vi ved fra forskningen, at antagonist-koaktivering forekommer en lille smule langsommere en stigning i frivillig aktivering, men det vil forekomme over tid. Vi har nogle studier, hvor det forekommer lynhurtigt, hvor der man måler på en kompleks øvelse, og så kører nogle sessioner med det, og så laver en test igen bagefter, hvor man ser et stort fald i antagonist-koaktivering. Og så har vi nogle andre studier, blandt andet det, der hedder Bolshoi et al., hvor der er, at man over fra sammenlignet med 3 måneders træning til 4 års træning, hvor man ser, at der faktisk er stor forskel på antagonist-koaktiveringen mellem dem, der træner i 3 måneder, og dem, der træner i 4 år. Altså, at dem, der træner i 4 år, har langt lavere aktivering af koaktivering af antagonistmuskulaturen. Det giver også god mening, for vi bliver jo også teknisk bedre med øvelserne, jo mere vi træner dem. Det er bare en lidt langsommere proces, en stigning i frivillig aktivering. Med det sagt, så forekommer det også hurtigt, og vi kan target de her adaptationer gennem måden, der vi cuer vores træninger, gennem måden, vi programmerer vores øvelser, gennem frekvens, gennem øvelsesvariation af bestemte bevægemønstre. Noget, vi kommer ind omkring i senere podcast. Men de podcasts skal I gerne lytte og være hængende til, fordi det giver rigtig god mening i forhold til f.eks. powerlifter. Hvordan skal vi programmere for at maksimere neurale adaptationer, og derfor også styrke udbyttet, eller outputtet, vi får for den træning, vi laver. Yes. Nummer 2 ting. Hypertrofi-betydning. Klart, det giver god mening i forhold til styrke, eller hvor meget vægt vi kan flytte, fordi der nu er mindre modstand. Men ved hypertrofi-betydning, så er det også blevet claimed, at blandt andet også vores mentor Chris Beardsley, vi har været i mentorship-forløb ved Victor og mig, og der er også flere andre, der har været i mentorship-forløb ved ham, omkring dermed, at det har egentlig den store betydning for hypertrofi. Jeg er ikke 100% enig med Chris Beardsley her, og det kan også godt være, at han også hælder lidt mere til, hvad jeg gør. Det ved jeg ikke, om han gør. Det skulle man spørge ham om, hvis det var. Men grund til, at jeg tror, at det stadig har en positiv effekt på f.eks. hypertrofi, er fordi, at når det er, at det hænger stadig godt sammen med koordination og antagonist-koaktivering hænger stadig en smule sammen. De er ikke separate fatigue-mekanismer. Jo, de kan måles hver for sig, men det er ikke fordi, at den ene kun sker, og så sker den anden kun, og så sker den tredje kun. Nej, de sker sådan lidt i synkron med hinanden. Det vi ved fra forskningen, det er, at hver gang vi har en ny øvelse, så er der høj grad antagonist-koaktivering. Der er svært for personen at koordinere, og der er en stor variation i bevægelsen. Jo mere vi får øget den her bevægelse, så får vi mestret koordineringen for sænket antagonist-koaktivering. Så jo lavere antagonist-koaktivering du har i en given øvelse, jo mere har du højst sandsynligt også mestret den her øvelse. Selvfølgelig, hvis du har med en meget ustabil øvelse, et ben squat på en bosubold, sammenlignet med en enarms dumbbell preacher curl med høj stabilitet, så vil du have højere antagonist-koaktivering ved et bens bosubold squat, hvis man kigger på det sådan her. Men jo længere tid du har trænet med en given øvelse, jo lavere antagonist-koaktivering vil du også have, fordi du har mestret den mere. Jo mere du har mestret en given øvelse, jo højere grad frivillig aktivering vil du også have, som vi snakkede om i den tidligere podcast omkring koordination og frivillig aktivering. Det vil vi rigtig gerne have for forhold til hypertrofi. Jo højere frivillig aktivering du har, jo større vækstpotentiale har du fra et givet sæt. Så det er noget af det, vi går allermest op i, hvis vi gerne maksimere hypertrofi-udbyttet. Ud fra den psykobiologiske model fra Makora et al., der ved vi også godt, at når man kigger på ting som cold discharge, negativ afferent feedback, så kan det også have en positiv effekt her. Fordi hvis vi bliver bedre til at mestre øvelsen, det vil sige mindre antagonist-koaktivering, forbedret koordination ved frivillig aktivering, så vil vi også have lavere grad af oplevelse af udmattelse, det vi kalder perception of effort. Fordi det virker mere naturligt for os at lave den. Når vi har mindre grad af oplevelse af udmattelse, kan vi igen stige frivillig aktivering. Igen en god ting, maksimere hypertrofi-udbyttet på en given øvelse. Derudover har vi også det, vi kalder cold discharge. De her ting har vi ikke snakket om endnu, men det kommer vi ind omkring i andre podcast. I skal forestille det sådan her. Når vi sender et signal ned til en muskel, lad os sige det biceps, så bliver der sendt et tilsvarende lige så stort signal om til en anden side af hjernen, hvor det bliver sanset som udmattelse.
Lad os sige, at du har et bæger på 1 liter, du kan fylde. Når det der bæger på 1 liter er fyldt, så rammer du failure. Du rammer task failure. Jo mere du kan lave dit central motor command, altså din aktivering af muskler, til den ønskede arbejdende muskel, jo højere rekruttering kan du få. Lad os sige, at du skal dele signalet mellem din bicep og din tricep, så vil det her bæger blive fyldt hurtigere. Den her sansning og udmattelse over den anden side af hjernen vil blive fyldt hurtigere, hvis du skal til at dele signalet mellem din bicep og din tricep. Så måske går du fra at have aktiveret 90% af din bicep og 5% af din triceps, men lad os sige, at du får skåret den her tricep ned, så du kun får aktiveret 1% af den. Så kan du måske øge din bicepaktivering med op til 93-94. Og det er jo igen stigning frivillig aktivering, noget vi rigtig gerne vil opnå for at maksimere vækstpotentialet. Så jeg synes stadigvæk, at selvom der er nogen, der deler holdning omkring det her med, at antagonist koaktivering har ikke nogen betydning for hypertrofi, så er jeg ikke helt enig, fordi det har så tæt en sammenhæng med mestring af øvelser og betydning for mængden af frivillig aktivering, vi har. Yes. Men de er uafhængige variabler, men de hænger ofte sammen i den forstand, det foregår på samme tid, men de er uafhængige af hinanden. Det kan man ikke komme udenom. Nummer 2 ting, eller næste ting, adaptationshastigheden. Det er det, vi snakkede om lidt tidligere. Det her med, at det er noget, der forekommer lynhurtigt, især meget komplekse bevægelser, men vi ser også, at det er en adaptationsproces, som var ved i lang tid. Jo længere tid man har lavet en given bevægelse, og jo mere man har trænet, jo lavere antagonist koaktivering har man ofte. Og så er der måder, hvordan der vi kan få det til at ske hurtigere på, som kunne være sjovt at komme ind omkring på nogle af de senere podcasts også. Så opsummering. Antagonist koaktivering. Aktivering af en muskel, der laver den modsatrettede bevægelse af den, du ønsker at træne nu her, kommer til at have en betydning for, hvor mange kilo du kan flytte. Sænker du aktiveringen af den muskel, antagonistmusklen, så vil du kunne flytte flere kilo. For hypertrofi har det en tæt sammenhæng med koordination, ikke meget tæt, men har en sammenhæng med koordination og frivillig aktivering, så selvom nogen tror, at antagonistaktivering ikke har en betydning for hypertrofi, så kan det have det grund den psykobiologiske model. Laver antagonist koaktivering, så ser vi en sammenhæng med højere frivillig aktivering, større vækstpotentiale. Det er en fatigue, eller ikke en fatigue, det er en mekanisme, en adaptationsmekanisme, som tager lang tid om at makse ud. Ikke sikkert, at vi nogensinde får det makset ud, men det forekommer hurtigt i starten, og så gradvist, så sker det mindre og mindre og mindre, og vi ser et mindre og mindre fald i antagonist koaktivering over tid, men det er en mekanisme, der bliver ved med at forekomme lang tid. Det var egentlig det for den her podcast, og sidder lige og sipper på noget creatine. Det har jeg egentlig ikke gjort under hele podcasten, men jeg har fået sådan en fed shaker fra MyProtein. Jeg har jo sponsoreret MyProtein med, og I kan bruge koden Kevin MP ud i 1, alt caps lock, hvis vi sparer nogle procenter derinde. Og jeg har en med Deadpool på, og sidder og sipper noget kreatin imens. Derudover så håber jeg, I vil se med i kommende podcast, hvor vi bliver ved med at ned i enten fysiologi eller biomekanik. Og ja, så ses vi der. En sidste ting, jeg ikke lige fik sagt, det er, at hvis I har nogle spørgsmål, så eventuelt skriv til mig på Instagram DM, eller skriv til mig på Story, eller det opslag, jeg nok kommer til at smide på Instagram, eller, jeg ved ikke, om man kan skrive kommentarer på Spotify, det tror jeg ikke, men så skriv eventuelt spørgsmål, som I gerne vil have besvaret på kommende podcast, så det kan godt være at svare på 1, 2, 3 spørgsmål per kort podcast, jeg laver.